Anna fortalte mig, at de var i København i går. Ja, jeg er ked af, at jeg ikke kunne komme. Obersten bad mig om at tage til København for at se på en hest, som han overvejer at købe. Ja, jeg er nødt til at holde mig på god fod med Obersten. Og hvad kostede så den her hest, om jeg må spørge? Jeg hader, når folk lyver over for mig. Hvis ikke de vil se mig, så lad være med at komme her. Men vær det mindste ærlig. Jeg har fået nok af den her daglige portion af min lidenhed, bare fordi jeg er krybling. Når folk ser mig på krykkerne, så glemmer de at trække vejret. Den stakkels pige, tænker de. Men jeg er ikke nogen stakkel. Giv mig en cigaret.